Hej, jeg hedder Flemming, og jeg sidder og snakker med mig selv på Skype. Og hvorfor jeg gør det? Det er fordi, jeg lige vil vise jer, hvordan man nemt kan dele en skærm med, ikke sig selv selvfølgelig, men med den, der er den anden ende, det kunne være en elev. Nu vil jeg starte som lærer, og som lærer, der gør man det samme, som eleven gør, nemlig går op under menuen opkald, og går ned og klikker på skærmdeling, og klikker på begynd. Og så vil eleven kunne se det billede her af en fil, der fortæller noget om face-to-face virtuel undervisning, at man kan bruge Skype, Illuminate i Fronter, eller Google Hangout, og måske noget helt fjerde til det. Når jeg så har vist eleven det, så kan jeg igen gå over i Skype, og der under opkald klikker jeg på Stop skærmdeling. Og så forsvinder den lille ikon op i hjørnet. Nu siger jeg til eleven, så er det din tur. Og så vil eleven gøre det samme. Det kan vi så ikke se, hvad eleven gør, men vi kan se resultatet lige et øjeblik. Opkald. Skærmdeling. Begynd. Og så kommer det. Man kan se, at der er en lille forsinkelse på det. Men princippet er jo, at man lige gør det dokument klar, man gerne vil vise. Og så går man op og klikker på opkald skærmdeling eller stop skærmdeling. Så nemt er det. Så god fornøjelse med skærmdeling på Skype. Slut herfra.